Hør, nu ringer klokken. Vi er på vennernes vej. Se, der fang på Rune, og Lola vinker til dig. De er gode venner, og bor i 5 og i 6. I 8, der bor Jutta, og Bertha, de laver tricks. Kom ud og lege, kom ud og lege. Hende i nummer 9. De er drillepinde, men søde nok indeni.